Du kører bare. Hi guys. Hvad skal jeg sige? Hi guys. Hey yo. 3, 2. Halløj. For 2 år siden, der filmede vi et interview, som er Sold Out. I forbindelse med deres nye sko. De har lavet en ny sko. Cool. Så vi har været så heldige at modtage lidt godter. Og dem tænkte vi ville åbne sammen med jer. Vi har 2 kasser her. Der var Jylles. Og vi har også fået nogle strømper med. Lækkert. Jeg kan vist få dem i to farver. Vi har så godt nok valgt dem i en grøn. Der er både grøn og der er grå. Formålet er ligesom at lave en sneaker, der stadigvæk er pæn, som man kan bruge til pæn brug. Jeg vil faktisk sige, at de er kommet rimelig fucking godt imod. Ja, det vil jeg faktisk også sige. Totalt clean. Ja, meget. Altså, den er helt... Men minder alligevel lidt om en dunk. Altså sådan, ja. Det er sådan en fin sko dunk. Ja, det vil jeg også sige. Sådan, ja. Og så står der bagpå, hvis nok. Det synes jeg faktisk er meget sjovt. Så står der sold out sko. Ja, sold out. Sådan her. Sold out. Lige nu der er det faktisk sådan, at de har lavet et interview af os, som er lavet på skrift. Og så har vi en lille video, en lille teaser, som også kommer op på vores TikTok lige om lidt. Ja, det er selve interviewet, der er filmet der. Og vi tænker egentlig at poste den, fordi det tror vi er meget sjovt også for jer lige sådan at... Kom, hold kæft. Så kan jeg ikke sige det. Nå, men vi tænker i hvert fald, det kunne være meget sjovt og en god mulighed for jer ligesom at komme bare lige lidt tættere på os. Og sådan se motivationen bag det hele, og hvordan det startede og sådan noget. Tage jer måske lidt mere med på den rejse, vi har været under. Kan man ikke sige det sådan? 100%. I hvert fald så er vi virkelig glade for de her sko, og tænker helt klart, at det er nogen, I kan bruge både som sagt til pænt brug, men også som sneaker, så sådan, det er en pissegod sko at have i sin garderobe, hvis I spørger os. Så vi er pisse stolte af at være sammen med den her kampagne og være en del af det, fordi de har valgt nogen, som de tænkte gjorde et exceptionelt godt arbejde. Jamen, og lidt havde måske været deres niche, repræsenteret nogle forskellige ting, og der er vi blandt nogle andre udvalg, så det er vi mega beæret over, og mega glade for at stå med de her sko. Og vi elsker det, og det har været en mega fed rejse at være med på. Ja. Så virkelig. Så vi håber, at I vil tjekke dem ud og synes, skoene er lige så fede, som vi gør, så kan det være, at I kan få fat i et par. We love them. Yes. Ses, guys. Vi ses. Jump.